Alexander, velkommen til klubben. Takk. Hvem er Mungsgaard? Ja, men sød fyr med krøllet hår. Nej, ja. han er en passioneret fyr, en spiller, der elsker at spille fodbold, og en, der glæder sig til at bidrage til et fedt hold og en fed stadion og nogle gode fans, tror jeg, som der ser ud til at være rigtig spændende. Så det er en spiller, der godt kan lide at bidrage til holdet, give noget erfaring, og nu er jeg selv 25 år, kommer fra Danmark med en del erfaring, så det er klar til at bidrage med her og hjælpe holdet med forhåbentlig en super fed sæson. Jeg kender Lunding og Amitsbøl, spillede sammen med dem i AGF. Faktisk så spillede mig og Kasper, vi spillede sammen på højre siden i AGF, dengang vi gjorde det. Så vi har et godt kendskab til hinanden der. Alexander, han spillede angriber, så ham lavede nogle indlæg ind til, som han kunne score lidt på. Den anden Alexander, ham kender jeg ikke rigtig. Jeg kender til ham fra den danske Superliga, men ikke så meget over det. Og så er der selvfølgelig Sten fra København, som jeg hører lidt til. Det var blitt næste spørgsmål her. Ja. Sten Grytebust, vår keeper, men også... Han er jo en stor legende her i klubben, men også en keeper som har blitt godt lagt merke til i Danmark. Har du scoret på Sten? Jeg har aldrig scoret på ham i Superliga. Men jeg har godt tænkt, at han er en god målmand i Superligaen. Og jeg har altid ønsket at skulle lave en fedt mål på de bedste målmand. Så det gør jeg i træning, så han skal vende sig til træning. Der kommer til at lave nogle kasser. Good. Og du siger, at når du kom til stadion i dag, så gik du i fine farger. Hvad er favoritfargen? Det er orange. Jeg har også sko på, der er orange. Og jeg har faktisk også fodboldspillere, der er orange. Så orange det hele. Jeg elsker det. Ja, det lover veldig, veldig bra. Ja, det er godt. Tak skal du have. Velkommen til Olsø. Mange tak.